Hej folkens, velkommen tilbage til Texit med Robin Carr. Ja, det, nej, du tænker nok lige, du har Texit med Robin Carr, men det er det ikke, det er Texit det her. Det er jo den her modpack her, som der er en blanding af Texit og Hexit. Hvis du ikke har set den første video, hvad laver du så her? Hvorfor er du gået ind på en video nummer to? Er du dum eller sådan noget? Nej. Du skal da selvfølgelig begynde på video nummer et. Og den er nem at finde. Du har garanteret bare kigge over i højre side af videoen, der er garanteret anbefalet videoer. Anyway. Alle jer andre, I har nok godt huske, hvad det var, at vi skulle prøve at lave. Vi skulle lave en mobfarm, men jeg ved ikke, om planen er ændret sig med den der mobfarm, fordi vi fandt ud af sidste gang, at den her death generator, den bogstavelse af generator, vores egen death, den slår os ihjel. Så det er jo lidt, det er lidt upraktisk, at man dør, når man bruger den her. Men der er en ting, der er med den death generator, som jeg selv tænkte lidt på. Jeg tænkte lidt i starten, okay, så den slår dig ihjel. Er det ikke verdens mest, sådan hvad kan man sige, griefer-agtige ting, der overhovedet er? Du har bogstaveligt talt en item, der slår dig ihjel. Sådan, altså, du skal bare sætte noget i den, og så dræber den dig. Så man tænker lidt sådan, kan den ikke bruges til at grief rimelig meget? Sådan er der en, der foreslår, man kunne prøve noget. Hvad hvis nu det ikke er mig, der propper ting ind i den? Og det giver jo faktisk rigtig god mening, at jamen, det at du propper ind i, jamen selvfølgelig så dør du, men hvad nu hvis det ikke er mig, der propper tingene i? Hvad nu hvis det er en hopper, som propper tingene i? Hallo? Oh my god, lad mig. Kan jeg ikke få lov til at sætte en hopper på, eller hvad? Jeg kan lige holde shift nede, men den sætter den ikke på. Okay, jeg holder control. Wow, hold op Robin, du glemmer hvordan man. What er det? Plejer det ikke at shift, der dukser? Okay, lad os prøve det her. Lad os se, om vi dør nu. Oh my god, vi kan bruge den. Og selvom jeg kigger ind i den, sker der ikke noget. Så okay. Guess what? Vi kan godt bruge en death generator. Det er faktisk ikke noget problem. Fordi hvis vi lader være med at sætte ting ind i en death generator, jamen så det er jo hopperen, der dør i stedet for. Eller dør den så? Det ved jeg ikke. Men det var smart det der. Det var faktisk enormt smart. Så jo, vi kan godt bruge en death generator. Super fedt. Jamen hvad? Så ved jeg godt, hvad det er, vi skal have lavet i dag. Vi skal have lavet en fin mobfarm. Og der skal vi have samlet ting op. Og der var der nogen, der har foreslået, at der er noget, der hedder en vacuum. Eller en vacuum hopper. Fordi der er jo selvfølgelig de her XP vacuums og det der, men det er lidt mere besværligt at lave. Der er også en vacuum hopper. Og det den gør, det er at den samler items og XP op i en 7x7x7 firkant. Så det lyder rigtig godt. Så den vil basically kunne samle alt op. Samler både XP og drops op. Det lyder lækkert. Så det vi skal bruge, det er en hopper. Det har vi lige lavet. Vi skal bruge obsidian. Det tror jeg allerede, vi lige har samlet op. Vi skal bruge Eye of Ender. Altså det der, det bliver mere, lidt mere spicy at få fat i Eye of Ender. Fordi problemet med Eye of Ender, det er jo, at der skal bruge en Ender Pearl. Og vi skal bruge Blaze Powder. Vi har ingen dinglene. Dog har vi Ender Pearl'en. Dem her. Vi har sådan en Nebulous Heart, som vi fik fra en af de der kister over i den der, du ved, den der store det der piratskib derovre. Der var der sådan nogle her Nebulous Hearts i. Og dem kan man bruge til at lave en Wraith Node. Man kan lave en Indirection Torch og gør at projektiler sådan noget ryger væk. Spændende. Men du kan se, der er mange forskellige ting, man kan lave ud af sådan en her Endershot. Pierces enemy, six target. Okay. Det lyder faktisk fedt. Hvad? Er det så sådan, hvor skyder man det så? Fordi det lyder da meget nice, at det sådan jager folk. Det lyder spændende. Okay, nu skal jeg måske lige vise, hvordan det er, man laver det. Enderpearl. En Nebulous Heart kan lave 3 Enderpearls. Super fedt, så easy peasy. Så Ender Pearl, den kan vi bare lige få, den kan vi bare lige sige, zap, den har vi allerede. Blaze Powder derimod, den er lidt mere besværlig. Fordi enten skal vi bruge en Blaze Rod. Og ja, Blaze Rod, der kan vi få en Molten Core, wow, hold op.
Der er ikke så mange nemme måder at få blaze powder på, eller at få en blaze rod. Blaze powder, der kan man... hvad kan vi gøre for at få sådan en der? Der er muligheden for at lægge Essence of Knowledge. Det er også kendt som Liquid XP eller Essence. Det kan vi lægge oven i Sulfur. Og så får vi blaze powder. Så hvis vi får en Fluid Transposer og Sulfur, så kan vi bare tage noget XP ud af mig, og bare, du ved, bare rive det ud af mig. Og så kan vi godt få blaze powder. Så det vi skal have fat i, vi skal have fat i Sulfur. Hvis vi får fat i Sulfur, så har vi det, vi skal bruge for at kunne lave den her. Og så der er altså ikke andre måder, fordi der er desværre ikke andre blokke, der kan give os det. Der er... blaze powder er ikke noget, vi kan få super meget af. Vent en sekund. Blaze rod. Bleder om til det. Okay, jeg vil lige sige, har den her modpack den her typiske fejl med, at en blaze rod kan laves om til 4, og så bagefter kan du lave 2 blaze rods, så du bare har uendelige blaze rods. Og nej, heldigvis, der har de ikke det samme. Det var også lidt heldigt, at de ikke har det. Den her lille bit smule overpowered. Okay, kan man sådan en enchanting med bestemte? Spændende. Godt. Ved I hvad, prøve så, om vi kan finde noget af det her ore her, vi har brug for. Så hvis vi lige får lige smeltet noget af det her kød her, det kunne være rigtig godt lige have noget frisk kød at gå ned under i minen med. For så tænker jeg lidt, at vi går ned i minen for at tage nogle sten, både fordi jeg har efterhånden lavet alle mine sten om, for jeg vil jo gerne lave den her mob trap ud af stone, men jeg vil gerne lave det ud af pæn sten. Jeg gider ikke lave det ud af cobblestone. Helt ærligt, så bliver det også bare så det er bare grimt, altså. Det er bare grimme. Kan det hele bare blive en grimming. Vi har en zombie heart. Hvad kan jeg lave på den? Exorcism shot. Et zombie charm fragment. Okay. Der kan laves alt muligt sådan spændende ting her. Rotten Flesh, okay, eller Gold Nuggets. Vi kan sådan lave lidt af hvert. Cross of Mercy. Nice Potion Essence. Se, der er mange spændende ting i de her modpacks her. Okay, en Seeker. Er det tilfældigvis... det er en... Nej. De her skud her. Hvad skal de bruges til? Sådan der, er det til burpil det her, eller er det til, jamen, den der Seeker Bow, det er jo en, det er jo noget fra Twilight Forest, så det er jo sådan en helt anden ting. Så, okay, har vi Gold Knocker og en, lad os sulte det, jeg vil gerne lige prøve at se. Sådan her. At Rally Quarry, der kan vi se her, om vi kan finde ud af, om der er sådan en pistol, altså det ville være sejt, hvis vi kunne lave en pistol, altså det var meget cool, især hvis det er sådan nogen, der sådan lurer efter folk. Det vil være fedt. Okay, alle de her seeker ting der. Og så er der, man får også casings tilbage. Hvad kan du bruge? Der kan du få guldnokkere tilbage. Okay, så du kan godt få din nogle af dine guldnokkere. Og du kan faktisk få alle dine guldnokkere, kan du ikke? Okay, man mister lidt, men man kan godt få lidt tilbage af det, man havde. Det er nice. Grip assembly, handgun part. Der kan du få et magasin. Skal iron, og skal en magma cream. Det er doable. Barrel. Okay. Og så kan du få en hunters handgun. Spændende. Det ser da ikke helt dårligt ud, om man skal bruge en slime pearl. Okay. Vi finder en masse spændende ting med tiden, kan vi godt se. Godt, så har vi lige fået kød der. Sådan der. Lad os gå ned under. For gider jeg godt lade være med at larme så meget. Jeg har så meget lort på mig. Så tror jeg, vi har det, vi skal bruge med ned i grotten. Så lad os lige gå ned under og lige se, om vi kan få noget sten. Men allermest vigtigt, så vi kan få sulfur. For hvis vi kan få sulfur, så kan vi få lavet noget... lavet sådan en dejlig... okay, hvad er det for et ord, jeg leder efter? Så kan vi få lavet os noget blaze powder. Jeg burde egentlig have taget en spand med til vand. Okay, for jeg har ikke set sulfur hernede, men... Eller sulfur... Okay, hvis vi bare fik sulfur over, var det selvfølgelig rigtig nemt.
Godt se, jeg glemmer virkelig bare, det sådan her, at 1,8, var det ikke den, der introducerede, at man kunne holde ting? By the way, der er også en anden ting, jeg vil sige, ikke? At der er super mange tak til alle jer, der faktisk har set med allerede nu. Jeg synes faktisk, det er egentlig ret imponerende mange, der egentlig har valgt at se med i første episode. Jeg håber da også, at du sidder og tænker, hey, jeg vil rigtig gerne følge med og sådan, fordi det er jo rigtig glad for, fordi man bliver altid glad, når folk gerne vil se det, man laver. Hvad er det? En toolbag. En guldho. Wow, hold op, mand, det må jeg sige. Sikke et drop, mand. Det holdt op. Jeg bliver jo helt spoilt. Altså, jeg bliver da helt helt forkælet. Det må jeg da sige. Hold da op. En enkel guldho, som jeg garanteret ikke kan bruge sin skid. Men hvad skal jeg bruge en golden ho til? Men jeg kan jeg smadre den? Jeg kan lave den om til en guldnokker. Okay. Den er ubrugelig. Ja. Okay, man kan heldigvis smelte den i den her. Så man kan heldigvis smelte den om. Så det er da altid noget, men ja, det er da ikke så spændende igen. Lapis. Det er spændende ting igen. Der er tin der. Der er. Her er der da. Feather blossom. Det gør, at man begynder at flyve. Hvad med uran, den her mod her? Jeg har uran nogle spændende ting. Vi kan lave refined uranium. Okay, så der er også atomreaktor i den her. Se, det vil være lækkert med sådan en med atomreaktor. Det vil ikke være helt tosset. Det er jo også en dejlig, hurtig måde at få en masse energi på. Jeg kan godt lide at kunne ramme mig selv med en burpil. Det er smukt. Det kul skal der jo heller ikke. Men stadigvæk, hvis vi lige kan finde det der sulfur der, ikke, så ville jeg altid være super glad, hvis vi kunne finde det. Det ville jo bare være absolut lækkert, for så havde vi bare lige den blaze powder, vi har brug for. Altså, vi kunne også godt gå til nether, I guess. Altså, det er også en mulighed at gå til nether. Jeg kan bare bedre lide muligheden med at gå over til, at gå herover og at finde sulfur i stedet for. Jeg synes, det er lidt sjovere, vi kan lave det sådan. Med, vi kan lave det ud af sulfur og liquid XP. Det er lidt nice. Vent, lige sekund, ikke? Blaze powder. Er jo teknisk... er det der? På det ser, det er dejligt. Blaze powder er jo teknisk set noget, der brænder. Og sulfur er også noget, der er sådan meget brændbart og sådan noget. Så det, de siger faktisk, det er, at du leveler dit sulfur op, så det bliver lavet om til blaze powder, fordi det får level. Er det sådan det, man skal sådan... Men er det det, man skal tænke? Det var lidt skørt, hvis det er det, der var tanken bag det, faktisk. Fordi ellers er det sådan lidt underligt. Hvorfor kan man ligesom, du ved, få det ved at blande de to ting? What? Da? Hallo? Får de der folk til at teleportere? Okay, bare teleportere mig ind i... For er det der flabet, den teleporterede mig ind i en fucking stinkblok. Okay, bare det slå mig ihjel. Altså det der, Hej, velkommen til, tilbage til bedrocken. Det her, det er dit, det er sådan, som du kommer til at dø. Det værste, hvis vi havde en flint stil med, så kunne vi vist lave sådan noget, det man skal bruge til ender IO ting. Jeg har desværre bare ikke en flint stil med. Nå, men velkommen til bunden af jorden, altså. Det var åbenbart bare lige det, den blomst der, den jeg gerne vil have. Og velkommen til diamanterne. Lækkert. Nom. Og så var der lige flere der. Se, diamanter. I sniger mig af, så er jeg ikke ud af mig. Jeg er for god for jer. Jeg kan finde jer. Jeg har en næse efter diamanter. Snif, snif, sagde Robin, mens han lugtede efter diamanter. Godt. Kom så, Sulfur. Sulfur, jeg ved, I er her. Jeg ved det. Kig gennem jer. I er nemme at se. I har sådan en sjov farve. I er mega gul og mega tydelig. Kom så.
Ja. Det var så to strips, uden noget som helst. Ja, charge cords var ikke lige det, jeg ledte efter, men altså, jeg klager ikke. Det er også dejligt. Kom så. Wow, okay, stadigvæk ingenting. Okay, bare vent ikke, jeg sidder garanteret lige nu og miner i et alt for lavt lag. Eller den selvom der er vist en mod på, der gør, i det her, der gør, at alle ore spawner i alle højder. Så der er kover, ej, og jern, men der er ikke noget sulfur. Nej. Kunne det tænkes, at sulfur måske spawnede tættere på lava? Det ville ikke være helt utænkeligt, at det kunne være, at det kunne risikere, at de to ting sådan hang lidt sammen. Det kunne være, at vi skulle prøve at finde noget lava så. Der er lava den vej der. Okay, det er lidt lame egentlig at have det der kort der egentlig, at man kan sådan se, at prøv lige at se derovre, der er der lava. Sådan det. Man har basically sådan en mini x-ray. Også udover at ved eneste gang, okay, herover er der lava. Okay, det kunne jeg høre. Så det er ikke helt snyd. Jeg kunne høre det. Skal jeg alligevel også have noget obsidian? Okay. Her er der lava. Der er basalt. Og der er en creeper. Jeg kan godt lide, at den stadig sprang i luften. Jeg var mega langt væk fra den. Den giver regeneration! I'm taking a few of these. Dem vil jeg da meget gerne med hjem, dem her. Det giver liv. Ja, okay, det er fint, men der er lige noget med aimbot. Jeg kan lige kalde det aimbot, men det er virkelig det, de har. De er jo bare mega meget aimbot, dem der. De rammer altid skeletter nærmest, altså. Du løber fra side til side, og alligevel så bare sådan zip, så rammer den der. Se, der er railcrafting. Det er det sink over, og det kommer fra railcraft. Så det er jo ikke utænkeligt, at vi kunne være heldige at finde noget. At finde nogle af dem, vi skal bruge. Okay, jeg skal se, der. De har flere diamanter. Hold da op, mand, altså, jeg bliver helt forkælet. Jeg synes faktisk, diamanter er ret plenty i den her modpack her. Sådan, normalt synes jeg altid, at diamanterne til det, som der ligesom er noget af det lidt mere svære. Altså, jeg ved godt, jeg plejer altid at ende med at have mega mange af dem til sidst. Men jeg synes alligevel, at der plejer at være sådan, så det ikke er sådan uanede mængder af diamanter. Creeperen vil så gerne eksplodere, altså det er helt vildt, den vil så gerne. Den sidder bare og tænker, please, lad mig nu eksplodere. Godt være, du er gået væk, jeg vil bare gerne dø. Kom nu, helt ærligt, vi skal bare have en enkel en. Enkel! Det er let. Altså, i mindste får vi fat i en masse dejlige ores. Nu var jeg jo lige heldig, at første episode af det her var ikke mig, der minede. Fordi det havde jeg allerede gjort lidt af i forvejen. Jeg havde allerede været nede og mine en del. Hvad er det? Resonating redstone crystal. Og den kan bruges til at lave noget solar panels. Lave med. Det lyder spændende. Okay, så vi fik lige nogle en lille spændende ting der. Den glæder mig lige til at se, hvad den kan. Vi må da kunne finde det. Ellers må vi give op, men jeg vil helst ikke give op, omkring jeg har ikke flere fakler, har jeg det. Nå, så lad os lige gå blandt lavaen. Kan være, vi er heldige, der er det. Sulfur, hvor I henne? Godt. Jamen, der er
Jeg er så bange for, at der kommer et skelet og skyder mig ned lige om lidt. Og jeg ved godt, jeg sidder garanteret lige og forudser min egen død lige nu. At lige om lidt, så kommer skelettet, og det plukker mig bare ned. Nå, men hvis vi ikke kan finde det nu, så må vi nok nødt til at gå op, for jeg har ikke noget med til at der er flere fakler, og der er altså bælragende mørkt hernede. Men vi fandt da lidt spændende ting, altså det gjorde vi. Vi har en blomst, der giver os liv. Ja, det, jeg tror ikke, vi lige kan finde mere lige nu, i hvert fald ikke med det, vi har nu. Så lad os lige hoppe tilbage, og kan vi placere de her blomster her, ikke? Kan vi placere dem ovenpå? Hvis du går herop. Oh yeah! Okay, så vi har nu fået et par blomster, som der kan give os liv. Hvis vi bare går ind i dem, så får vi regeneration. Fuck hvor nice, det skulle da mega smart. Det er faktisk monster smart det der. Det klager jeg ikke over. Vi fik også en masse cobblestone med, hvilket også var noget af det, vi skulle have fat i. Vi havde faktisk rigtig meget brug for cobblestone. Til vi kan lave noget mere sten, så vi kan lave tingene pænt. Kan vi lige smadre det her. Lol, tomato herb chicken. Godt. Okay, så vi har i hvert fald fået næsten det hele. Det eneste, vi mangler er egentlig bare den her vacuum hopper, men... Ved du hvad, jeg tror, vi efterhånden har nok sten til. Skal vi ikke begynde at lave lidt af det så? Skal vi ikke begynde at lave lidt af den her mob trap her? Fordi... Nu begynder vi da også efterhånden at have fået en del af det. Det eneste er... Hvis vi laver mob trappen... Vi skal jo gerne have mobsen til at spawne... Og falde ned. Skal vi... Ja, vi kan jo vel ikke håbe på, at de falder ned af sig selv, men skal vi have conveyor belts? Hvis I ikke ved, hvad det er så, hvor den så bare automatisk af sig selv, der kan du få mobs til at bevæge sig og sådan noget der. Jeg mener også godt, at mobs kan spawne på dem. Det kræver bare, at man har plastik. Så skal vi bruge dry rubber. Og dry rubber, hvordan får vi det? Okay, hvordan får vi dry rubber? Det kan jeg ikke se. Er det bare noget, vi bliver nødt til at finde, eller hvad? Fordi jeg synes ikke rigtigt, jeg kan se, hvor vi finder dry rubber henne. To start, you need to place a tree fluid extract in front of a log to collect latex and pop it into a latex processor. Okay, så vi bliver nødt til at finde en tree fluid extractor. Og så skal vi samle latex op. Spørgsmålet er så, om det er alle træer, der har det. Men okay, vi kan godt lave det her. Så det er sådan en tree fluid extractor. Okay, from any log can we produce latex. Okay, så hvis vi bare laver sådan en her, så kan vi få latex ud af den. Så vi skal bruge et iron gear, stone, furnace. Det kunne næsten ikke blive mere simpelt. Lad os prøve at lave sådan en der, så kan vi have fat i noget af det her, i det her plastik, så vi kan få lavet sådan en. Op. Og lige furnacen også, sådan der. Og en enkelt redstone. Så har vi den. Og den skal vel også bruge energi, den skal vel bruge, jeg ved ikke om den også bruger RF, det tror jeg den gør. Lige nu, der gør vi det hele lidt grimt, by the way. Hvis vi bare sætter den her. Hvis vi bare lige sætter den... Her. Nej. Hallo? Hvad vej er det, den placerer den? Oh my god. Så den placerer den omvendt af, hvordan vi står, men... Det var jo lige præcis det, jeg gjorde. Så hvis jeg placerer den her vej, så stiller den der. What? Okay, problemet er, jeg har ikke lige... Måske skal vi bare lige lave en wrench, så vi bare selv kan flytte rundt på det. Hvilken wrench? Der er mega mange forskellige, jo. Der er en buildcraft wrench, der er en industrial... Er der ikke sådan en omni-wrench eller noget, der bare kan tage det hele?
Little Wrench. Jeg har ingen idé om, kan vi bruge dem alle sammen? En battle wrench. Hold op, det lyder nørdet. Jeg ved slet ikke, om vi sådan bare kan bruge hvilken som helst en af de der wrenches. Hvordan er det, at vi laver et stone gear? Okay, så det er... Der skal lige kombineres lidt sticks i den. Oh yeah, sådan der. Sådan der, så har vi en wrench. Så burde vi lige kunne sætte den her ned, og så burde vi kunne... Oh my god, den virker ikke til der. Oh my god, hvad er nu for... Okay, hvad er det for en modpack her? For industrial foraging. Eller er det ikke precision sledgehammer, det hedder? Precision... Eller er det ikke en... Oh my god, jeg kan slet ikke huske, hvad det er for en, man bruger den her. Altså, det er en af dem. Men ja, det her, det er en buildcraft wrench. Hvad med en industrial crafting? Det bronze, det vil jeg helst ikke til at skulle lave. Det var meget nemmere de gamle, ikke? Der havde man bare en omni-wrench. Den var bare til det hele på én gang. Og så var det bare mega nemt. Kan vi ikke bare sætte den her, så? Ja, okay. Sådan der, vi har den. Så hvis vi tager og lægger et stykke træ her... Hedder den det så? Okay, den hedder det allerede. Vent, så den bruger ikke energi, eller hvad? Så den gør det bare. Det er bare sådan, ja. Det er fint. Okay, så lige så stille og roligt vil den begynde at nakke træet. Så vi har faktisk ikke brug for, at den står her. Vi kan faktisk sagtens flytte den. Vel, så flytter vi den da bare. Hvis det ikke er brug for strøm, så er der ingen grund til, at den står der. Vel, så sætter vi bare en... Oh my god, den viser, at vi ligger stadig den forkerte vej. Vi kan sætte ham herovre i den her side af min stedet. Godt, jamen, så samler han en latex op. Den har åbenbart ikke brug for strøm. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænkte, den skulle gøre det. Altså, jeg tænker bare, det ville være ret logisk, hvis den skulle bruge strøm. Men det skal den åbenbart ikke. Den er åbenbart bare helt vildt glad. At industrial for... Den her... Foregoing. Oh my god, man kan ikke stave det på et. Man kan ikke lave de to linjer. Nå. Ved du hvad, skal vi ikke prøve at bygge den her mob trap, inden vi bliver totalt sindssyge? Jeg ved ikke rigtig, hvor stiller vi den mere. Stiller vi den oppe over vores... Det kunne være lidt sejt, hvis det var over vores base, I guess. Eller nej, så kan jeg ikke lave en etage mere. Hvad hvis vi bare bygger den ud i vandet eller et eller andet, sådan så at... Så kan det ligesom stå lidt for sig selv. Det er jo ikke verdens pæneste ting, sådan en mob trap der. Men alligevel er det jo lidt sådan rigtig sådan... Du ved, det er lidt evil scientist, ikke? Det er ikke altså sådan en mob trap. Bare få en masse monstre ind i en grotte og så bare dræbe dem. Okay, så hvis vi... Skal vi ikke placere den bare sådan herude eller sådan noget? Okay, så selve delen, hvor de bliver slået ihjel... Den kunne være lige lidt højere end det her, og så bagefter passer det med, at vi bare kan have nogle rør til at køre direkte ind i vores base. Så hvis vi placerer den... Det gør ikke noget, den ligger lidt i vandhøjde, det mere... Måske lige et niveau over, eller sådan noget. Jeg tænker faktisk bare en 2x2 sted, at de falder ned. Så vi bygger et rør her, der går hele vejen op. Jeg glæder mig så meget, at vi får en jetpack, by the way, fordi problemet er lidt, jeg laver det jo ikke pænt lige nu. Jeg sidder jo ikke og modificerer det hele. Og det kunne jo være lidt pænt, hvis nu jeg lige havde givet lidt design.
Godt. De behøver ikke falde det store, fordi det er som sagt spikes, der slår dem ihjel. Så allerede her kan der faktisk være, kan jeg faktisk begynde at gøre selve stedet, hvor de bliver lavet henne. Der er virkelig ikke nogen conveyor-metode eller et andet, som vi kan, hvor vi kan gøre det, uden at vi skal hen og lave alt det her latex, fordi det tager da 100 år, hvis vi skal lave alt det latex. Det ligner det virkelig ikke, vi er heldige. Det ligner altså, vi desværre er lidt, Okay, to get started, du skal proppe den ind, er det ikke? To get tiny rubber. Machines don't auto-eject, neither they pull. Machines accept RF, FE, Tesla and Mech power. Men den bruger ikke strøm, den der. Den kører åbenlyst, selvom jeg ikke har sat strøm til den. Okay, så det mere, enten ikke, så laver vi sådan, så at vi får mobs til at blive kørt rundt af conveyor belts, eller så bruger vi den standard klassiske metode, hvor at man har vand, de falder ned i. Jeg synes bare problemet er, når man laver den her med at vandet, de falder ned i. Jeg synes aldrig virker. Jeg synes altid det ender med, at mobsene, de bare går og bare hygger sig i stedet for. De skal jo gerne dø jo. Altså det der hele ideen, det er jo at de dør. Ved du hvad, lad os prøve med conveyor beltsene. Jeg håber, jeg har noget. Altså, jeg kan jo altid lave nogle få af dem. Det behøver jo ikke være sådan, at hele stedet her er fyldt op med conveyor belts allerede fra dag 1 af. Altså, det kan jo også sagtens være sådan, så at der kun er en lille, altså, at i starten er det måske kun lige midten her, der er conveyor belts, og så er det det. Og så kan det jo altid komme flere med tid, når jeg får lavet, når jeg får mere af det her latex. Her er lige to styk. Men jeg kan jo altid sådan lige i starten her bare lave nogle herfra, der går ind. Og sådan så de går ind i hjørnet her og falder ned i hullet. Au. Og så kan vi sætte stone her lige nu. Okay, jeg synes, at det skal nok også connecte til bunden. Det bliver lidt grimt, hvis det bare svæver. Jeg hader lidt, når Minecraft-ting bare svæver. Okay. Ja, vi skal i hvert fald have fat. Sig ikke noget, guys. Den sad og sov. Det må den ikke. Hallo? Nå, du er ovenpå taget. Det må du gerne være. Det hygger du bare der med. Godt, har vi fået noget latex? Ja. Vælg, skal den samle det hele op? Au. Skal jeg seriøst samle alt det der op, før jeg kan få det? Der står det der, du prop den i og pump it into a latex processing unit. Ah, okay, det er det, vi mangler. Vi skal have en latex processing unit. Hvordan laver vi så sådan en? Det er en machine case, machine frame, whatever. Så det er glas og iron og et gear. Og ja, så skulle vi få en latex processing machine. Den bruger 75 millibucket latex og 100.000 af vand for at lave en tiny dry rubber. Okay. Så langt, så godt. Det kunne faktisk være nice, at vi så fik flyttet den her rundt, sådan, så den ikke står og glor mod den der, sådan, så vi kan få den til at... Problemet er, at vi faktisk basically er nødt til at have en maskine, ikke, der sætter de her oak wood for os. Ellers så kommer det ikke til at kunne være automatisk at lave det her... at lave det. Så vi skal lige lave en latex processing unit, og det var, hvad er den nemmeste af de her frames her at lave? Den nemmeste er helt klart machine frame. Godt, så vi har tin. Det har jeg ikke smeltet noget af, så må vi lige gøre. Så bruger vi lige vores totale hack metode her, bare sådan plop. Okay, never mind. Kan I huske det, jeg sagde med, at den ikke slog en ihjel, fordi at det ikke var mig, der proppede den i? Nå, jeg dør alligevel nu. Okay, men det er fint. Det er helt
fint. Det var slet ikke, fordi jeg gerne vil leve eller noget. Altså, mange tak, Death Generator. Jeg synes også, du er meget sød ved mig. Jeg kan også virkelig godt lide dig, Death Generator. Jeg skal bare dø nu. Så er det så nemt. Oh my god, det gjorde jeg bare ikke. Jeg lavede en empty cell i stedet for. Det er da så, man laver tingier! Så, nej, vent lige. Har de lavet... Har den her modpack kommet til ved et uheld at gøre sådan, så der er flere forskellige ting, der har den samme recept? Man kan vælge. Man kan fucking vælge. Oh my... Ja. Bye bye, nu dør jeg, by the way. Det er dejligt, at jeg mistede lige en masse XP der. Nå, så... Så okay, så det er ikke helt sikkert bare, fordi man har den anden der. Altså, det er ikke bare sådan, så det er bare easy peasy, og du ikke skal bekymre dig om det. Du kan stadigvæk godt dø af den der Death Generator der. Den er en lille bitte smule ond, og den kan godt lide at slå folk ihjel. Så der tager vi noget sand. Få nogle af de andre der. Og vi skal bruge et iron gear, vi skal bruge iron ingots. Okay, så vi skal faktisk bruge 12 iron ingots. Hold op, den æder godt nok noget jern, den der, det må jeg sige. Så vi kan lige lave jerngearet her, sådan der. Så har vi to gear, vi skal bruge. Vi skal bruge noget glas, og vi skal bruge to furnaces og en redstone. Så lad os lige lave de to furnaces. Sådan der. Så skal vi have en enkel redstone. Og så har vi glasset. Oh my god. Kom så. Duk, duk, duk. Machine frame. Iron gear. Rundt om her. Latex processing unit. Godt, den skal bruge RF, den her. Så den skal bruge latex og vand. Hold da op, de bliver avancerede, de her egentlig, altså det må jeg da sige. Så vi skal både bruge RF, vi skal bruge vand og latex. Energy items? Nå, okay, det er hvis vi bruger, det er hvis vi vælger at, det er det, hvis nu vi synes, vi gerne vil bruge batterier for eksempel. Det tror jeg ikke rigtig, vi kommer til. Godt. Vi har i hvert fald fået en masse flydende latex, så det er altså noget. Ej, okay, så det er noget af... Det er i hvert fald ret krævende alligevel at lave det der plastik. Jeg kan huske de gamle modpacks, der er det virkelig bare, at du bare smeltede dry, det der rubber, eller det der sticky resin, og så var det allerede, så havde du bare rubber. I den her modpack, der er det bare like, nope, du skal gøre en helt proces for det. Du skal arbejde for det. Du kan ikke bare forvente, du bare får det hele fædret. Okay, skal vi ved med, hvis jeg sætter den her i igen, ikke, så dør jeg igen. Hvis jeg står langt væk. Oh, ahaha. Nå. Jeg tænkte lige, at jeg var smart, ikke? Jeg tænkte lige, lol, det er garanteret kun, at man sætter den i. Nej, den spytter bare death ud, den der. Så okay, hvis vi graver den ned i jorden, ikke? Hvis nu vi er kloge, ikke? Så graver vi den der death generator. Vi laver en lille generatorstation, ikke? Nede i jorden i næste episode. Vi tager de der death generator, graver dem ned, og så har vi bare en masse de her leadstone flokstokt over det hele. Og så gør vi bare sådan, så man bare kan sætte i en item hopper, og så bagefter, wap, så bliver det bare lige sat ud i alle de her death generator her. Det tror jeg vil være noget af en smartere idé, i stedet for at vi skal dø igen. Især fordi jeg mister alt min XP, når jeg dør. Så det er ikke just så smart. Kan jeg samle det her op? Ja, okay, så jeg godt... Jeg kan godt lave poor man's versionen, bare lige at flytte latexen. Nå, men dør jeg igen, så det er spændende. I det mindste spawner jeg lige ved siden af mit eget lige, så det er altid noget. Okay, så det er lesson learned. Lesson learned. Vi kan ikke stå ved siden af sådan en der. Vi bliver nødt til at holde os væk fra den der death generator der. Den er dødsens farlig. Mega farlig faktisk. Den kan sgu godt lide at slå folk ihjel. Rigtig godt lide den der. Hvad hvis vi så har den her? Nej.
Ved I hvad, folkens? Jeg håber, I synes, det her var en rigtig hyggelig episode af Texit med Robin Kaja her. Vi har i hvert fald nået en del. Vi har fået lavet en del, og vi har også stået en masse gange. Spændende. Og altså, vi har da i hvert fald fået lavet lidt af vores mob... Wow, den virker godt, den mobfarm der. Prøv lige at se, hvor godt den virker. Der er allerede spawnet to creeper ovenpå den. Hej, creeper! I ved godt, I mener, I skal dø. Du skal ikke falde ned der, din ostøvel. Du skal falde ned i hullet. Fald ned i hullet. Kan du se? Fald ned i hullet. Du skal ikke komme op til mig. Oh my god. Gå med dig. Nå, men ved I hvad, folks, jeg vil sige? Jeg vil sige rigtig mange tak for det var, at I så med i den her omgang af Texit med Robin Kaja. Jeg håber, I synes, det var rigtig hyggeligt, og I gerne vil blive ved med at se med i den her sæson, jeg er. Og husk som altid, hvis det er, I synes, det var en rigtig, rigtig hyggelig episode, og I rigtig gerne vil se mere, så læg rigtig gerne et stort, stort like i. Det er da bare et stort like. Jeg vil sige beskrivelsen. Nej, I skal lægge et stort like på videoen. Så ved I, hvad jeg vil sige, folkens? Jeg vil sige rigtig mange tak for smad. Og ja, se jer.